Jeg har 3 rådyr her, jeg lige har flået. Og jeg vil så sige, at jeg har flået dem på omkring en 30-40 sekunder. Så tænker folk, det er løgn, han er fuld af løgn. Men nu skal jeg vise jer, hvordan man gør det. Jeg kan vise jer med de 2 af dem. Et øjeblik. Sådan flommer jeg rådyr på 10 sekunder. Se, der fik I se, hvordan man flåede rådyr hurtigt. Det der er fidusen, det er faktisk at skære benene af. Så der hænger sådan et par stumper der. Og det man så bruger, man løsner skinnet op ved halsen, så sætter du en golfkugle bagved og spænder omkring, så skinnet er omkring golfkuglen. Det gør, at man kan trække i skinnet. Vi prøver en gang til. Se, det er jo nemt. Flot, ikke? Tak for det.